Styring af knæet nu. Kom. Det sejler lidt for meget hernede, Zidane. Nu. Spænding på. Kom. Bedre. Det er bedre, det der. Jep. Smuk, den sidste. Der. Ja. Yes. Ja. Og spring væk. Kom. Spring væk nu igen. Kom de sidste. Spring væk. Væk. Møg landing. God landing der. God landing der. Godt. Spring væk, kom. Spring væk. Super. Godt. Godt kæmpet. Super, super. Kom. Sidste nu. Yes. Sidste sæt, Per. Den var møglanding, Zidane.